Velkommen og velkommen. Klokken er 8:15. Det er den video her. Tak for den uge her. Jeg har lige spillet 11,5 time Farming Simulator ved upload. Klokken er 20:09. Jeg vil gå online. Ikke online, det er et offline spil. Jeg starter bare en ny video. Jeg kan lige spille en 3 timer mere, så det var 91 GB, så det vil jeg uploade nu. Ja, så har jeg en kakaomælk tilbage, men lad os gemme den. Jeg tænker på, at vi kan tage et sæt dansk vand med saftevand, yes. Men der er så 6 gig til mig, jeg bare ligger og spiller Farming Simulator hele lørdag og søndag. Jeg er hverken kommet i bade eller noget som helst. Så det må det skal i morgen. Jeg skal have barbering og bade, for det skal ikke blive for langt, så, altså, så kan man altså ikke rigtig barbere det. Hvis skægget bliver sådan centimeter langt, så gør det altså ondt at barbere det af der. Så det skal ikke være længere end nu der. Så... Men det var 11,5 time gameplay nu. På Farming Simulator, 91 GB, uploader nu. Det tager sådan 2,5 timer, det er nok færdig uploadet lidt før midnat. Så skal det først behandles, det tager så hele natten der, men det kan være bare inden jeg sover der. Hvis jeg sover kl. 1 nat, så putter jeg lige public, selvom den er kun i 360 eller 480p. Det gør jeg nogle gange med min kæmpe gamemeter, fordi jeg gider simpelthen ikke vente 8 timer. Det tager rigtig mange timer før de er færdige. Men jeg har lige luftet ud, jeg er sådan set på vej i seng nu. Så videoen skal ikke være for lang. Jeg tænkte på, jeg var glad sådan en video her hver søndag, har jeg jo lavet flere år, der hedder tak for den uge her. Det er så meget tæt på, at jeg ikke har overgivet dag. Men nu har vi gjort det. Og jeg har ikke haft en dårlig uge, jeg har heller ikke haft en god uge. Men jeg fik da lavet noget video. Nu starter der en ny uge i morgen. Kan I have en god ny uge i morgen? Og en god mandag. Jeg tager bare en dag ad gangen. Når vi står næste søndag, næste uge, hvis jeg har lavet nogle videoer, så må det være fint nok. Hvis jeg får spillet noget computer og lavet nogle videoer, så er det jo fint nok. Men nu vil jeg spille, yes, kort.